håndbold sammen med Tyskland. Vi er i gang med 16. radioavisen på denne blæsende dag. Jette Bjernum redigerer. Mit navn er Knud Erik. Stormen er som sagt på vej ind over landet og skaber store trafikale problemer. Politiet fraråder nu al unødig udkørsel i Sydjylland og på Fyn. Stormen har efterladt sig et spor af væltede lastbiler, fortæller Jakob Riis Petersen, der er vagtchef i Vejdirektoratet. Man er blevet forholdsvis hårdt ramt i Sønderjylland, så der har vi i øjeblikket 3 væltede lastbiler. Man har lige omkring Vojens i sydgående retning en lastbil, der er væltet helt nede ved Padborg, en lastbil, der er væltet op på Sønderborg motorvejen. Og der er man altså i gang med at rydde op efter de her uheld. Samtidig har vi også ved Lillebælt 2 lastbiler ind i hver retning, der er væltet lige i starten af broen, hvilket vil sige, at der har man spærret Lillebælt, og at trafik skal køre fra, hvis man er på vej mod Fyn ved frakørsel 59 Fredericia og 58, hvis man er på vej mod Jylland, og det er middelfart, og så kører over den gamle Lillebæltsbro. Også Storebæltsbroen er lukket, og det vil den være frem til ved 19-tiden. Stormen giver nu så mange problemer, at politiets telefoner er rødglødende. Der kommer så mange opkald til politiet, at man skal vente med at ringe, hvis situationen ikke er livstruende, skriver Syd- og Sønderjyllands politi på Twitter. Politiet beder derfor om, at man venter med at ringe, om væltede træer. Lige nu prioriteres opkaldene, og væltede træer får lov til at vente, lyder det. Det er meteorolog Søren Jacobsen. Hvor er det værst lige nu? Det er det i store dele af Syddanmark, det vil sige Syd-Sønderjylland, hele Fyn og alle øerne deromkring, og også nu det vestlige Sjælland og det vestlige af Lolland. Det er det område, hvor der i øjeblikket blæser storm eller stærk storm, og hvis ikke alle steder, så langt de fleste steder vindstød op i orkanstyrkerne. Hvor voldsomt er det her sammenlignende med stormen i 1999? Ja, det kan altid svært at afgøre, hvor højt det er tordenskrald, men kigger vi på vindene, så kan man i hvert fald konstatere, at vi har formentlig slået Danmarksrekorden. Kajnes Fyr har målt højere vind, end vi målte på Rømø i 99-orkanen. Og jeg har 2 steder, eller der er et andet sted, også Vester Vedsted i Vadehavet, som har været oppe på ren orkan. Så vi er deroppe. Vi vil være deroppe i den kategori, må jeg sige. Det lyder som om, at det er lidt mere voldsomt, end man havde forudset i prognoserne de sidste dage. Ja, ikke meget voldsommere. Altså, stormen med vindstød af stormstyrke eller stærk storm, det kan godt være, at den får et par meter mere, men jeg synes, at den kører, som den skal. Jeg skal lige høre, hvordan vil det se ud de kommende timer? Jamen, det breder sig så op i sydlige del af Kattegat og ind over Nordvest og Nordsjælland og længere ude i Østersøen også forvent alle steder, at der i hvert fald er storm med vindstød af orkanstyrke.